Jeg hedder Mads, og jeg arbejder som elektronikfagtekniker i Eilersen Electric. Her har jeg været i 5 år og har taget en uddannelse igennem firmaet, hvor jeg har været i lærer. Og arbejder altså dagligt i produktionen med test og fejlfinding og reparation af vores udstyr. Eilersen kunne tilbyde mig et job, hvor jeg fik lov at arbejde med elektronik helt ned på komponentniveau. Det er noget, jeg har haft interesse for i det private, i mine hobbyer, i mange år. Så det var meget fint at kunne kæde det sammen på den måde. Da jeg søgte jobbet hos Eilersen, der stod der, at man ville møde en lille virksomhed med plads til folks forskelligheder. Det har jeg oplevet som noget positivt, at vi er en blandet flok af mange nationaliteter, både på fuldtid og deltid, som har det sjovt sammen. Det er en indgroet del af virksomheden, at vi hellere reparerer end at smide ud. Og det er super fedt at være med til at genbruge så meget som muligt og skabe så lidt affald som muligt. Og samtidig er udviklingen en integreret del af vores hverdag, hvor vi alle sammen hjælper med at udvikle vores produkter. Nogle gange så er det nødvendigt, at man kører ud til en af kunderne og enten skifter en del, eller reparerer noget, eller finder en fejl. Og så er det altid sjovt, når man kan køre derfra, og kunden er glad, og det hele virker, og man kan se, hvordan vores produkter bliver brugt ude i verden. En god dag på jobbet for mig kan være, hvis jeg har talt med en kunde, som havde en udfordring, og man fik løst det. Det kan være, hvis man har arbejdet på en større ordre i ugevis, som kommer afsted og ud af døren. Eller også så kan det være, hvis alle bare er i godt humør, er i hopla, og der er god kemi mellem os, og man har det sjovt. Hos Eilersen får man en uformel og hyggelig arbejdsdag med masser at lave, og hvis man griber ud efter det, er der altid nye opgaver.